Et forældrepar vil gerne give deres nyfødte barn 25.000 kroner i 18 års fødselsdagsgave. Spørgsmålet er så, hvilket beløb de nu skal sætte ind på kontoen for at få 25.000 kroner ud af det om 18 år. Banken tilbyder 2,4% i rente per år. Den her opgave den kan løses ved hjælp af renteformlen. Og vi får nogle oplysninger om, at der skal være 25.000 kroner om 18 år, det vil sige, det er jo slutbeløbet. Det er det, vi kalder KN. Den er 25.000. Og det skal være om 18 år. Så antallet af terminer, det er 18. Og banken tilbyder 2,4% i rente per år. Så rentefoden, den er 2,4%. Det er det samme som 0,024. Fremskrivningsfaktoren, det er jo 1 plus rentefoden. Det er altså 1,024. Og begyndelsesværdien K0, ja, det er den, vi skal regne ud. Det er den ukendte størrelse. Vi vil gerne vide, hvor meget skal vi sætte ind i banken i dag, for at det er vokset til 25.000 kroner om 18 år. Så vi sætter ind i renteformlen KN. Slutbeløbet, det er altså 25.000 kroner. K0 er den ukendte størrelse. Den beholder jeg bare. 1 plus R, det er jo fremskrivningsfaktoren, og den havde vi her. Den var 1,024. Og det skulle være i potensen N, som var 18. Sådan. Så nu er det jo en ligning, hvor den ubekendte er K0, begyndelsesværdien. Og for at isolere K0, der står jo K0 gange 1,024 i 18. Så skal vi altså dividere med 1,024 i 18 på begge sider. Så det gør jeg lige. 25.000 divideret med 1,024 opløftet i potensen 18. Og når jeg dividerer med 1,024 i 18 over på højre side, ja, så forsvinder det, og tilbage står bare K0. Så er det bare at taste det her regneudtryk på lommeregneren. Det kan man godt taste i en omgang. Og resultatet bliver 16.313 kroner og 26 øre. Så det vil sige, at forældreparet skal altså sætte 16.313 kroner ind på en konto. Så vil den være vokset til 25.000 kroner om 18 år, hvis banken giver 2,4% i rente om året.